1529 udgiver Martin Luther sin lille katekismus, som jeg står med her. Den lille katekismus er en vejledning til helt almindelige mennesker i at leve et godt kristent liv. For Luther var katekismen en central brik i oplæringen af ungdommen i den rette tro. Og oplæringen af ungdommen var helt nødvendig for dannelsen af et godt kristent rige. Den lille katekismus gennemgår først de 10 bud, trosbekendelsen og fadervor, alt sammen med Luthers forklaringer. Herefter følger en udlægning af dåben og nadveren, som er sakramenterne i den protestantiske kirke. Herfra går Luther videre med forklaringer af, hvornår man har syndet, hvornår man skal skrifte, vejledninger til daglig bøn. Og til sidst i katekismen er en hustavle, der forklarer, hvordan det enkelte menneske er forpligtet over for andre individer i husstanden og i samfundet. Det er svært at overvurdere betydningen af Luthers lille katekismus for den danske samfundsudvikling. Den blev oversat til dansk lige efter reformationen og dannede derefter grundlag for al børnelærdom de næste 200 år. Alle danske børn skulle lære deres katekismus, de skulle lære den udenad, og de skulle lære at læse den. Hvad var det så, de lærte i den lille katekismus? Luther anså de 10 bud som helt central vejledning for, hvordan mennesker skulle leve et godt liv med hinanden på jorden. Og han forklarer de 10 bud i en relativt udvidet version. For eksempel så bliver det 6. bud, du må ikke bedrive hor, ikke kun til et forbud mod ægteskabsbrud, men til et forbud mod alle seksuelle forhold uden for ægteskab, både i tanke og i handling. Og det 5. bud, du må ikke slå ihjel, bliver et forbud mod at skade næsten helt generelt. De 10 bud var ikke kun en moralsk og religiøs rettesnor for det danske samfund. De blev også efterhånden grundlaget for lovgivningen. Da Christian V i 1683 udgav enevældens store lovbog, Danske Lov, som jeg står med her, så var 6. bog om straffeloven struktureret efter de 10 bud. Det betyder, at opfattelsen af, hvad der var en kriminel handling, grundede sig på en bred fortolkning af de 10 bud. Luthers fortolkning af det 4. bud, du skal ære din far og din mor, var et andet centralt element i hans lille katekismus. Han forklarer det 4. bud sådan her. Hæder din fader og din moder, at det kan gå dig vel, og du må længe leve på jorden. Det er, vi skulle frygte og elske Gud, ikke foragte vores forældre, eller dem, som have at byde og råde over os. Ej fortørne dem, men gør dem ære, tjene, adlyde, agte og ære dem. Her ser vi, at Luther opfatter alle autoriteter som forældre. Det vil sige, at alle sociale relationer dybest set grunder sig i det 4. bud. Alle sociale relationer har en lydende, der er i barnets sted, og en bydende, der er i forældrens sted. Men Luther tolker også det 4. bud som bestående af gensidige pligter. Forældrene eller autoriteterne var forpligtet til at opdrage, til at forsørge og til at oplære i den rette tro, mens børnene eller undersåtterne var forpligtet til at lyde. De forpligtelser, der lå i det 4. bud, uddybede Luther i sin hustavle bagerst i den lille katekismus. Men de fandt også vej til dansk lovgivning under enevælden. For eksempel blev børnenes lydighedspligt omsat til et forbud mod både at tale grimt til sine forældre og til at slå sine forældre. Og forældrenes pligt til at være ansvarlige opdragere blev omsat til et krav om, at de sikrede, at børnene gik i skole og lærte et ærligt håndværk. Samtidig blev pligten til forsørgelse omsat til en forpligtelse til at sikre, at husstandens tyne og børn blev forsørget på forsvarlig vis.